Ja, nu er der et eller andet, der er røget lidt foran. At det sidste halve år har den der Sixtus-gruppen, der har de lavet projekt på det skib, der blev bygget under krigen, over på værftet, og der ikke blev søsat før krigen var slut. Og den vil de bygge om til museum, og det er min idé hele lortet. Ja, det der er din rolle, far, det er dig, der er edderkoppen. Det er dig, der sidder og trækker alle trådene. Og så er det okay, det er nogle andre, der løber videre med nogle af dem. Nu kan du bare se det med frem. Ja, med frem, ja. Ja. Hele det projekt der, den kører jo. Det gør den. Selvom jeg tager mig ud af det, ikke? Hvad er det, I er i gang med nu? Jamen, vi skal grave ud og så lave efter fundament. Hvad er næste skridt? Jamen, det er, at vi skal i skoven og filme. Ja, vi skal ud til Lille for helvede. Ja, og vi skal hente det der Lasse Egetræ.